jer, som ser en kedelig reklame med mig i den, eller bare mirakuløst har fundet frem til vores kanal. Mit navn er Christian Bruno, bedre kendt som Lord the Christian. Jeg har en YouTube-kanal sammen med min far, som er... Hvor fanden er han egentlig? Åh, der var han! Kom her! Som vi kalder Sugar Ray! Yay! Yeah. Grunden til, at vi alle sammen kalder min far for Sugar Ray, er fordi han bruger 17 sukkerknallerter i hans kop te. Hedder vi sammen, far? Hvorfor har du en hånd på min... Nå, det er bare fordi, at du ved, at jeg er søn. Jeg kan godt lide dig. Okay. Hvad er det, vi hedder? Ja, jeg kan godt lide dig. Hvad er det, vi hedder? Hvordan? Jeg kan godt lide dig som okay, okay, far. Okay. Hvad er det, vi hedder? Og vi hedder R O C. R O C. Ja, vi er, jeg prøver at tælle dig. Ja, du fortæller hvordan. A O O. Er det O, den er? Nej, ja, O. O-tegn, ja. Ja, A og O-tegn og C. Vi har designet den her kanal. Har du servet din hånd på min? Ja, for fanden, jeg kan godt lide dig. Jeg var ved at sige, vi har designet den her kanal til at være det mest awesome sted på YouTube. For en person som dig, der ikke rigtig har noget liv i det virkelige liv. Så kan du altid bare finde os her i det uvirkelige liv. Jeg drikker nyende snaps. Du kan fandme ikke stå og drikke i vores kanal. Ja, velkommen. Vi har masser af ting, vi kan tilbyde på vores kanal. Vi har for eksempel kendte vlogger-videoer. Vi har factcast-videoer. Vi har så meget, som nok skal fylde jeres liv op lidt. Så hvad venter I på? Subscribe til RNC i dag. Vi var jo rigtig god til dansk. Fordi jeg kan dan. Hvem vil du?